Mød Teenage Mutant Ninja Turtles på patrulje i deres nye padetank. Og nu til skjoldkværnene, hvor du kan kombinere og besejre. Gør klar til kamp med de sejeste Teenage Mutant Ninja Turtles figurer. Med nye våben, som bekæmper al ondskab. Du kan finde padetank, skjoldkværne og alle figurer i butikkerne nu.